Jo, alle sammen, og velkommen til den her hårvideo af, og det er længe siden, jeg lavede en hårvideo. Ja, jeg fik lyst til nogle morgenmad, så jeg købte noget chokoladeting her, og cornflakes. Cornflakes, det er godt. Og så fik jeg lige lyst til noget knækbrød her, toast. Og så har jeg købt simpelthen de nye her, simpelthen med Faxe Kondi, hedder de. Bare Faxe. Så dem har jeg lige købt en af hver, så dem bliver åbent længere. Jeg kommer selvfølgelig til at lave en video med det her på et tidspunkt en af dagene her. Nu har jeg weekend i en lang periode næste uge, fordi der er en helligdag, og jeg arbejder kun to gange om ugen. Fordi der er helligdag, så skal jeg kun arbejde én gang, så det er mega dejligt så. Så ja, god lang forlænget weekend til mig. Det siger jeg ikke nej tak til. Noget korslåsalat, noget sundt for gang skyld. Minimælk til morgenmad, og så købte jeg noget tomater, og så købte jeg noget skinke i tern her. Det er nemlig godt. Og så kan vi have to pølsehorn derovre på tilbuddet her. Nå, I kan se noget. Så vil jeg simpelthen prøve noget nyt her. Der er noget is her med noget flødeis. Jordbær. Det er sådan to kyllinge nuggets derovre på tilbuddet. Så 1 kilo kyllinge nuggets. Det er okay billigt for 60 kroner eller sådan 64. Vi ses bare i næste video med noget smagning med dem her. Faktisk kun i. Vi ses.